Kvalmen kommer ovenfra, trykker sig ned i halsen på mig, maser sig ned i maven, klemmer sig om mine organer som kraft, der langsomt forpester mine rygerlunger. Men er noget af dette virkeligt? Er dette ikke blot en snæver antagelse af nuet? Er dette ikke blot en simpel måde at overgive sig til umiddelbarheden, der ligger i lige nu og her fornemmelsen? Hvad er det i virkeligheden? Hvad er alvoren i det? Er det ikke blot melankoli? Eller rammer jeg hullet? Er jeg fortabt? Landet i noget, jeg ikke længere kan slippe ud af? Blot fordi mit hoved ikke kan løftes. Jeg er som en nyfødt baby. Som et uvident barn, der ikke engang kan holde det vigtigste organ i hele kroppen. Eller er det i virkeligheden en flugt? Er jeg aldrig kommet ud af hullet? Var sidste gang jeg var glad, inderligt glad, i min simple barndom? Eller sidste gang min hjerne tog fusen på mig, og jeg troede jeg var forelsket? Eller sidste gang jeg var på ecstasy og troede at forelskelse var ingenting i forhold til den her følelse? Jeg ved det ikke. Men uvidenhed er vel hvad der udgør os som mennesker. Og hvis dette ikke er tilfældet, så er det i hvert fald hvad der udgør at være 20 år. Og hvis dette heller ikke er tilfældet, så er det i hvert fald hvad der udgør mig lige nu. For jeg er fortabt. Ikke konstant fortabt. Bare fortabt, fordi jeg aldrig rigtigt kommer op på hesten igen. Jeg når altid kun lige at rejse mig efter faldet. Nu køber jeg en kat. Forløsningen findes i fremdriften. I at beskytte sig selv. Tage sig af sig selv. Men det er løgn. Jeg er en god løgner. Du tror hele tiden på mig. Men jeg tror på ingen. Det er løgn. Naiv som natten er mørk. Tag min hånd, og jeg vil vise dig vejen til selvstændighed.